Jamen, jeg har ikke min telefon med. Jeg kan godt lige gå op og tjekke. Goddag og god søndag. Jeg hedder Helge og er forstander her på Ryslinge Høje Efterskole. Og velkommen her til vores søndagsrundvisning, som vi har tradition for her på efterskolen, at en række søndag i løbet af året, der holder vi åbent hus, hvor at man kan melde sig til og så få en rundvisning her. Dels af os, altså dels af mig, jeg vil være her, og så også vores elever. Jeg skal straks sige, at en særlig velkomst til jer familie, som har meldt jer til, og som vi fik ringet rundt til i går, for at fortælle, at den rundvisning her, den har vi altså valgt at gøre digital, gøre online, grundet covid-19-situationen. Der er lidt smittetrykket stiger, og vi blev enige om, at det her, det vil vi gøre online for at beskytte jer, men selvfølgelig også vores uværende elever og vores årgang og i det hele taget passe på hinanden, som vi skal i den her særlige tid. Jeg vil også med det samme sige, at jeg er godt klar over, at det her det er en erstatning, altså online efterskole. Der er mange, der priser alt det, vi kan gøre online lige nu, og det er fint, at det kan lade sig gøre, men det er og bliver aldrig nogensinde efterskole og kan lave efterskole online. Efterskole, det er, hvor vi er sammen, og hvor at, man mødes i virkeligheden. Og derfor kan jeg godt forstå, at jeg som er lidt ærgerlig over, at I ikke kunne komme ud og se skolen her fysisk i dag, hvilket vi så håber kan lade sig gøre på et andet tidspunkt, når det hele har normaliseret sig lidt igen. Efterskole er en virkelig levende ting. Ja. Det, der skal ske nu, det er, at vi er så heldige her bagved, at det kan I ikke se, der er det Sune, som holder kameraet. Vi vil prøve at lede jer igennem en rundvisning her på skolen. Og vi går nu her over og skal møde to elever, som vil være værter sammen med mig til den rundvisning her. Og så vil jeg fortælle lidt om skolen, imens vi går derover. Se, det er sådan, at her på Ryslinge, her er der både en højre og en efterskole. Og faktisk så startede højskolen for mange, mange år siden, helt tilbage i 1851, hvor Christen Kold startede med at lave højskole her. Og så har der været højskole helt op til, og det er der stadigvæk, men for 12 år siden besluttede man at lave en efterskole her også. Og det er den korte historie, men så, således at der både er en højere og en efterskole her i dag.
Og det gør, at det, at der både er en højskole og en efterskole, og det er et historisk sted, kan man sige. Det kan man tydeligt mærke, når man for alle os, som er her, at man mærker historiens vingesus her. Og at, og det kan man måske se på vores fine bygninger, som vi holder skole i her. Og det vil I også fornemme nu her på rundvisning, at der er både noget vores bygningsmasse, der er både noget nyt og der er noget gammelt. Ligesådan som vores efterskoleelever bor tre forskellige steder. Og det vil så også fremgå af den her rundvisning, at jeg tror, det er noget af det, man må, hvis man sidder efterskoleelev eller kommende efterskoleelev derhjemme, så kan man godt tænke, hvordan man bor. Og det håber vi, at kan, eller det ved jeg, at det viser vi nu her, hvordan at man bor på Ryslinge. Så, men altså, et sted, som, hvor der har været skole i 170 år. Og hvis jeg skal sige noget om vores måde at lave efterskole på, så er det jo i en tradition fra Grundtvig og Kold, hvor at hvis man skal tage Grundtvig, så handlede det om oplysning. Og det var ikke en hvilken som helst oplysning. Det var oplysning om det at leve livet. Det var også oplysning omkring det at deltage aktivt som medborger i et samfund. Så der kan man se, at Grundtvig stadigvæk spiller en rolle i den måde, som at vi laver skole på, at det handler om, at når man går på efterskole, at man i hvert fald her på Ryslinge, at man får nogle ting med, som man kan bruge resten af sit liv. Og hvis jeg skal tage Christen Kold, så og sige noget om ham, så vil jeg sige, at Christen Kold havde jo det der med, at først så skulle man opleve, for at man kunne blive oplyst. Det vil sige, at det må gerne være sjovt at gå i skole, og det behøver, og det er jo den ene ting, og så skulle man også gøre det ikke alt for abstrakt. Det vil sige, at hjemmets pligter blev inddraget i undervisningen. Og det kan man mærke på hele efterskoleformen nu, at de fleste efterskoleelever rundt omkring i hele landet, de er jo med til både at lave mad og gøre rent osv. Har vi haft en gård med dyr her, så har de selvfølgelig også været med til at malke køerne. Men sådan er det ikke længere. Så. Nu er vi kommet over til Sønderhus, hvor ca. 112 elever bor på tomandsværelse, og den er delt ind i fire afsnit. Det er det, vi skal opleve nu, men allermest så skal I opleve Alba og Adam, som er klar til at være med i rundvisningen her nu. Så. Hej, jeg hedder Adam, og jeg går på Adventure-linjen, og derudover så bor jeg over i Damgården. Ja, og jeg hedder Alba, og jeg går også på Adventure-linjen, og jeg bor på A-gangen, som I skal til at se nu. Men vi vil bare lige først vise jer lidt noget af det, vi har selv sat i gang, og det er, hvor vi afblejer lidt tøj. Hvis I vil vente til lidt om det. Ja, altså det var egentlig bare et projekt, vi havde lyst til, at vi tog til ringe for at købe lidt igen for os, og bare afblejer. Ja. Så det er i hvert fald noget. Ja, det ser hyggeligt ud. Ja, det ser ja. Nu kommer vi hen til vores lille hyggelige rum her, hvor vi har kuglebord og klaver og bordfodboldsruer. Og det her kalder vi tårg, og der er også rundt omkring på skolen sådan nogle her opfældssamler, infotamler, hvor vi får vores schema, parti 1, 2 og 3, og så er der også, hvor vi får lidt sådan beskeder, eller hvem har fået post, eller hvad vi skal til vores hjemme fag. Ja, så her der kan vi se alle de ting, vi skal i løbet af dagen. For eksempel at vi har frokost kl. 1 og aftensmad kl. 17.30. Og alle de andre forskellige aktiviteter, som vi vil dukke op i løbet af dagen. Sådan. Ja. Nu må vi gå op og se et værelse. Og Alba, du bor på en gang, er det ikke rigtigt? Jo, vi skal op og se en ny værelse, hvor ja. På A11. Ja. Ja, det er super hyggeligt, og vi har to piger. Så nu kommer vi ind på A-gangen, og det her det er vores fællesrum, hvor vi tit sidder og hygger, når vi har gangtid for det meste, som er 21.45, hvor vi så skal være i vores gang, men ellers er vi her også bare som normalt. Og der har vi køleskab og mikroovn og sådan noget, hvor vi også kan lave lidt snacks og noget.
Nu går vi videre over og ser et af værelserne her på A-gangen. Og jeg bor inde på A11 sammen med min roomie Agnes. Og vi er jo som sagt to piger, der bor her. Og så bare hygger os helt lov. Det her er min tid. Og vi har ikke fået pyntet det hele helt op endnu, men det kommer jo nok hen ad året. Men det er i hvert fald super rart at have en roomie, så man ligesom kan snakke med noget, som kommer ind på værelset, hvis man har nogle problemer. Så sådan lige kunne snakke sammen, hvor man ligesom også ved, at det bare sådan bliver holdt mellem os. Hvordan fungerer det her på gangene? Altså, der er jo fire gange, og nu har vi set, at der er et opholdsrum her, hvor man kan hygge sig osv. Og der er jo så altså tilsvarende rundt, kan man sige. Ja. Men hvordan, er det bare fri leg herovre, eller er der nogle voksne, som er med til at hjælpe herovre med det at bo på efterskolen? Altså, der er jo en ganglærer på hver gang, som hjælper os med, hvordan vi måske skal få oppyntet gangen, eller nu har vi også lavet en kalender, som hører til gangen, hvor vi selv har lavet den og sådan fået billeder til. Men ellers så har vi jo, altså der er også andre fra gangene, der kommer, men så holder man jo ligesom den afstand, hvilket jo er ærgerligt, men det kan man jo blive nødt til. Nå, ja, det du talte om nu, det er hele den covid-19 ting, er det rigtigt, at I er i nogle primære grupper, kan man sige. Ja, som er gangen, hvor man er gangen, hvor man godt må være. Ja, så, men ellers sådan, altså det der, det er jo en stor del af det at gå på efterskole, det er det der, og jeg som sidder og tænker på, hvordan er det man at bo på en efterskole, så er det jo det der, som er, man kan godt beskrive det, og det gør I rigtig fint her, og I får et indtryk af det, men det er jo det der med, at man flytter hjem fra mor og far, så bor man her på stedet, det her, det bliver jeres hjem, og ja, I har nogle værelser, man har værelseskammerater, som du siger, men man bor også sammen med nogen, som bor dør om dør med en, hvor man skal finde ud af at have et fællesskab kørende, hvor alle kan være, og hvor der er plads til forskellighederne. Og det vil jeg sige, at alle er meget gode til, ligesom også på alle med. Det er jo det. Og kryds og tværs af gangene er der altid folk, som er med til at inkludere hinanden, så alle er en del af fællesskabet og er med til de forskellige aktiviteter, som nu sker ude på gangene her. Nu er sådan en af de aktiviteter, som man kan gøre her på Rysninge, det er jo at gå i biografen. Ja. Kan I ikke lige prøve at vise biografen? Jo. Er det mig? Vi er på vej til biografen nu, som er inden at nu skal jeg nok lade Adam og Albert fortælle. Jeg vil bare lige sige, at det er et elevprojekt, at vi har en biograf her på Rysninge. Nogen fik en idé, skal vi ikke have en biograf? Og så er det sådan her, det er typisk Rysninge, at hvis nogen får en idé, så er der ikke så langt fra idé til handling. Og så, jeg vil ikke sige multi, fordi det kræver rigtig meget, men med god arbejdskraft og med rigtig, rigtig god hjælp fra elever, så kan vi Så det er meget hyggeligt, hvor vi kan se film og have sjov. Ja, det her det er så vores biograf, hvor vi skal se film og hygge os. Det bliver super hyggeligt. Er der nogen, der tager lidt om det, Josefine? Ja, vi vil se noget Iron Man 1 nu, fordi den vil Magnus meget gerne se. Så den har vi lige fundet om bagved, der ligger nogle DVD'er deromme. Det er egentlig super hyggeligt, der kan vi. Og så har vi selvfølgelig nogle super fine stole, så det er også komfortabelt at sidde og se film. Ja. Og det er super hyggeligt rum, der. Ja, skal vi gå videre? Ja, men tak for det. Ja. Nu kan vi. Ja, vi går den vej her, ja. Og nu går vi igen. Kommer op til torvet igen. Ja. Jeg kan se her nede i kælderen, her har vi faktisk, vi har fitness. Ja, og vi har også vaskekælder. Og der er vaskekælder, hvor man kan vaske tøj. Og så er vi tilbage ved Christiansborg igen. Altså det der med at vaske tøj, er det noget, man tager med hjem til mor, når man går på efterskole? Helst ikke her på udstillingen. Her kan man vaske tøj. Og det er I også rigtig god til. Ja, det er det her i lang tid, så det er meget. Der er ikke mere at få vasket noget tøj. Lige præcis. Nu er vi på vej over til Mondres, hvor der bor 10 piger. Ja, og de har det også vildt hyggeligt sammen, og også, man kunne måske tro, at de måske hurtigt ville blive ekskluderet lidt, men det gør de faktisk slet ikke, og de er så meget gode til også at komme ind i fællesskabet, og de er alle sammen meget gode til sådan at få en med i starten, det er ret vigtigt, men ja.
Nu stiller jeg lige sådan et spørgsmål, fordi det kan jeg godt. Jeg har lige fortalt, at her på Ryslinge, her bor man altså sådan lidt forskelligt. Rigtig mange bor i Sønderhus, hvor vi lige har været nu, hvor man bor to og to. Her i Månders, der er I så 10 piger, der bor. Hvordan er det? Er det et 2-3-mandsværelse og et 4-mandsværelse? Ja. Ja. Hvordan er I så bare en enhed her på efterskolen, hvor I sådan er pigekollektivt og ikke har noget med andre at gøre, eller har det nogen betydning? Det synes jeg overhovedet ikke, det har. Altså, man kan jo frit gå over på de andre gange og sidde og hygge, og hvis man gør det, så er man stadig ikke lige så meget en del af fællesskabet. Ja. Så det gør ikke en stor forskel. Det gør ingen forskel, nej. Det er godt. Men kan vi få lov at se et værelse? Ja. Det her værelse. Det er Månedrads 1. Og her bor vi 3 piger. Vi bor meget forskelligt, men det fungerer meget fint, og vores værelse er meget større end dem i sommerhus, så det er meget dejligt. Ja. Solvej, du vil også sige noget, Vilde? Jo, det er vores værelse. Det er godt. Yes, vi går videre. Ja. En morgenrute, siger du, Alma. Hvor langt er det? Løb eller gang? Eller? Det kan man egentlig selv bestemme. Ja. Men de fleste går, og det er cirka 1 km. Ja. Det er ikke noget så stort, hvor man får det. Men det er meget rart lige at komme ud. Og så kommer man ind til morgenen, hvor man spiser. Og efter det, så tager vi op i forbrugssalen, hvor der er en morgensang og en lille historie fra en af lærerne. Det er jeg i hvert fald synes, at det er hyggeligt, og jeg ved, at der er så mange af de andre elever, der synes, det er meget rart. Det er også sådan, så man ikke går hårdt på morgenen med undervisning. Og så efter det får man lige lidt, så kommer man op på deres og hen til ting. Og så begynder undervisningen ellers bare. Så har man 2 lektioner, og så er der forfriskning, og så har man 2 lektioner igen. Og så er der frokost. Ja, og så efter frokost, så har vi også nogle lektioner. Og derefter så kan der være nogle aktiviteter, som os elever selv har valgt, vi godt kunne tænke os at lave. Så kommer der noget aftensmad klokken 5:30. Og efter det, der plejer vi også at have fritid til at selv starte nogle projekter, så man kan vælge at sige til alle under aftensmaden, så kan man sige, jeg kunne godt tænke mig at gå ned i hallen og spille basketball. Er der ikke nogen andre, der kunne tænke sig at være med til det? Ja. Og så, så skal vi ligge i vores seng klokken 21. Nej, 22.30, der skal vi ligge i seng. Men vi har jo også valgfag mandag og tirsdag, hvor vi for eksempel har blandet bolcher, hvor man laver lidt motion eller fodbold. Men der er også noget kreativt som keramik eller smykkeværksted eller yoga. Og podcast. Ja. Og podcast, ja. Forfatterskolen, som Helle har, hvor man skriver, hvad man har på hjertet. Ja. Det er også vildt fedt at have noget valgfag. Og så har vi linjefag 2 gange om ugen. Ja, og linjefagene vender vi tilbage til her. Nu går vi ind i hallen for at se, hvad altså en hal er jo en hal, men hvordan bruger I hallen her? For eksempel i går, der var der basket, hvor der var mange, der var nede i basket. Eller fodbold, og det er super hyggeligt. Vi har også haft nogle fælles arrangementer. Ja, så det tit hernede, det foregår til vores fælles arrangementer. Der kan komme nogle tavler ned, sådan, så man kan se film eller høre musik på højtaleranlægget, og det er et rigtig godt rum til at lave forskellige fælles aktiviteter. Vi havde også en aften i forhold til vores danskundervisning, hvor vi
så noget omkring det at være punker. Det var super fint, hvor alle var klædt ud som punker. Ja, det var vildt fint. Yes. Og her er det jo så søndagsaktiviteter lige nu, ja, kan man sige. Så ja, det er dejligt. Ja. Det går jo, jeg synes, måske skal vi sige sådan her midt i det hele, at man kan måske sidde ud og tænke, her der er mange spørgsmål. Og det bliver bare det kunne jeg også have sagt i starten, at når vi slutter det her, nu skal vi til linjefag for at se linjefagene. Vi skal også se, hvordan man bor i Damgård. Vi skal spise, så slutter vi i forholdssalen. Med hele weekendholdet, så er her. Og derefter så vil der så være mulighed for at stille spørgsmål i kommentarfeltet. Og det vender vi tilbage til. Det har jeg nævnt, så I ikke bliver ved at få tvivl. Men det vi skal i gang med nu, I to, det er jo faktisk, at vi skal i gang med at præsentere linjefagene. Ja. Yes. Og vi har jo 6 linjefag her. Hvordan er det lige, hvilke linjefag har I valgt? Vi har valgt Adventure begge to. Ja. Og det kommer jeg også til at høre lidt mere om, men det er i hvert fald super hyggeligt. Ja. Og vi har jo linjefag 2 gange om ugen. Ja, det skal man nok lige sige, så man kan høre det. Ja, vi har linjefag 2 gange om ugen, og det er tirsdag og torsdag, som cirka er, så er det 6 timer. Ja, ikke det? Jo, omkring 6 timer. Og så har vi linjefags uge 2 gange om året, altså så vi har en helt uge med linjen. Det kan vi så meget frem til, vi skal på en tur. Som Adventure måske også kommer til at sætte lidt mere op. Ja, men nu skal vi over til teaterlinjen, hvor der også er nogle elever fra teaterlinjen, som kunne tænke os at fortælle os lidt om, hvordan det foregår der, og hvorfor det er super fedt at være på den linje. Yes. Og vi er så på vej ind i en af de gamle bygninger på skolen, som er fra en af den bygning i 1904, i nye klasse sidste stil. Og den deler vi sammen med højskolen, som vores højskole er fokuseret på teater, en teaterhøjskole. De bruger teatersalen rigtig meget, og jeg vil også sige, at vi har selvfølgelig også, at de smitter lidt af. Altså, vi arbejder lidt sammen der i efterskole og højskole. Men nu går vi ind. Så her har vi to teaterelever, som vi vil fortælle jer lidt omkring teater. Ja, velkommen til teatersalen. Ja, så her vi laver teater. Jeg hedder Daniel, jeg har spillet teater i et par år. Og ja, jeg hedder Viva, jeg har også spillet teater i en del år, og vi har også begge to været med på nogle teaterfestivaler. Men her på teater, der laver vi en improvisation, og så har vi også arbejdet med lokation og fysiodrama, hvor vi ligesom bruger kroppen og ikke så meget replikkerne. Og det er lidt nonverbale, så er I meget bedre med at bruge kroppen i teater. Så en stor del af teater og det vi laver her, det er også fællesskabet, og det er meget sådan, ja, man får altid et godt fællesskab ud af teater, og er noget jeg har lært. Og ja, det er selvfølgelig for alle teater, lige om du har prøvet det før, eller om du er helt ny til teater. Ja, vi skal også lave nogle teaterstykker i løbet af året, men vi har også fået at vide, at det vil aldrig være sådan, at vi bare får et manus, vi skal selv sådan være med til det, og vi har meget medbestemmelse over det. Ja, og vi bruger ikke teatersalen her selv. Vi har også et samarbejde med højskolen. Der er en teaterhøjskole her, hvor vi også skal lave nogle projekter med dem. Ja, det er meget fedt at sådan, prøve at arbejde med nogen, der jo er, har gjort det i flere år og er mere seriøse end nogle andre, og at prøve det. Ja. Hmm. Og så har vi også lavet en del teaterlege. Blandt andet frys over, at man arbejder meget med en improleg, og man arbejder meget med sådan at hurtige ting, fordi du får en lokation, og så skal du bare spille det. Ja, og så her igennem år skal vi også lave en del stykker, ikke? Ja. Og nu på torsdag skal vi lave vores første ligesom, teater-event, kan man godt kalde det. Ja, så skal vi lave noget impro foran publikum, og det bliver meget spændende at prøve. Ja. Ja, men det var rigtig dejligt at høre. Jeg kan se i kommentarfeltet, det er, at vi skal huske at tale højt og tydeligt. Men jeg tror, vi fik det godt med hernede fra I to skønne her. Yes, så skal vi gå lidt nu her. For vi skal over i...
Vi skal over og have præsenteret vores linjefag medie, som er over i et af skolens gamle bygninger, som hedder Hørhavehuset. Og på vej derover, der tænker jeg, at måske at jeg skulle fortælle lidt om projektledelse. Fordi nu er det sådan, at I har været her i 4 uger, og faktisk så det tænker man slet ikke over. Det virker som om, I har været her rigtig, rigtig lang tid. Ja. Men I har ikke rigtig været igennem vores projektlederdel endnu. En lille del af det. Ja. Og det, jeg kan sige om vores projektlederdel, det er, at det er også det, man kalder en virkelig rysling ting. Der er to af vores lærere, som har startet det op, kan man sige. Det, vi kalder ryslingemodellen, projektlederuddannelse. De har også skrevet en bog om hele, altså hvordan man griber sådan noget projektledelse an. Og den bliver selvfølgelig brugt i undervisningen. Men ellers så kan jeg sige, at projektlederuddannelsen går ud på, at der er 4 sådan hovedprojekter i løbet af året. Og det første projekt, og de første projekter, det er noget, som handler om projekter, vi kan sætte i gang her på skolen. Idéer, I får, som vi sætter handling bag, I sætter handling bag, og som så bliver realiseret. Så i løbet af året, så åbner vi op, så at I kommer til at arbejde sammen med virksomheder. Og det er så nogle af det, der kalder det, det er nogen, der vil sige, det er jo det virkelige liv. Og der vil jeg bare lige sige, det virkelige liv, det er altså lige præcis her, hvor vi er nu. Men altså, I får sådan nogle virksomheder ind, som I finder en problemstilling sammen med, og prøver at få idéer til at videreudvikle af virksomheden. Og så ender det med, at virksomheden kommer herned, hvor at jeres projekter bliver præsenteret. Og så er det sådan set op til virksomhederne at take it or leave it. Og der kan man godt, der er projekter her for Ryslinger, som virksomhederne har taget til sig, og som faktisk er blevet til store ting i virkeligheden. Så, men det behøver det jo ikke at gøre, altså, det er også selve. Ja. Præcis. Men nu er vi inde ved medie, ja, hvor vi har 2 medieelever, der gerne vil fortælle jer lidt omkring, hvad medie går ud på. Ja. Jeg hedder Sofus. Og jeg hedder Cecilia. Og vi vil gerne lige fortælle jer lidt sådan om mediehuset. Det her er selve huset, hvor vi har medie i. Vi laver masser af forskellige ting, fra film, journalistik, vi tager billeder, vi laver også stop motion og podcast. Og Cecilie, du vil gerne lige fortælle sådan lidt, hvor det er henne, sådan rundt omkring i huset. Herinde der har vi det med fotos, det er vores fotostudie, og der kan man sådan, gå ind og tage fotoet foran vores greenscreen derhenne, og lidt redigere, hvis det er det. Og herude der sidder vi sådan og snakker om tingene, vi skal lave, og sådan sidder også og redigerer, og Og herinde, der har vi vores klasselokale, hvis man kan sige det. Det er her, vi får at vide, hvad vi skal lave, og her fremlægger vi også tingene, vi har lavet. Og heroppe, der kan man lave en stop motion, men det er vi ikke sådan begyndt på endnu. Og så ovenpå, der har vi vores podcastrum og radio. Ja. Det er der, hvor vi sådan også vi skal måske så lave snart en husning radio, hvor vi så laver radio sådan til hele skolen. Mm. Men det er vi ikke begyndt på endnu. Nej. Og det bliver et foregår så deroppe, som Cecilie sagde. Mm. Det der så det med medie at gøre sådan også, det er at det er et meget åbent sådan linje, og det er nok derfor de fleste nok også vil tage det. Fordi at medie, det er ikke kun at tage et billede. Det er ikke kun at bare lave en film, sådan, fordi du skal gøre det. Når vi får en opgave, så kan vi få det meste, vi er ikke begyndt med stop motion selvfølgelig, men vi kan få det meste vælge mellem film, journalistik, billede eller podcast. Og så er vi bare åbne til at gøre ved med de ting, bare vi følger sådan lidt af et emne, det vi har fået. Hvor til at hvis man også fucker op i sådan noget som medie, så er det okay i forhold til science. Der går det sådan lidt værre, hvis man dummer sig i de ting, man gør. Det er sådan set også det, og man kommer også lidt meget mere ud i medie, også i, ligesom adventure. Vi var for eksempel i onsdags, var vi i Ringe, og der var vi ude og interviewe folk om en voxpop. Ja, hvor vi sådan stillede nogle, voxpop, det er hvor at vi
man stiller 2 spørgsmål eller 4 spørgsmål til alle, sådan, alle dem, man spørger. Sådan, og det er det samme spørgsmål, man stiller. Og så lægger vi det sammen til en video eller til, ja, bare lyd. Ja. Ja. Og det var sådan set medie. Ja, det var da dejligt. Tak skal I have, I to. Yes. Så går vi videre. Ja. Ja. Nu skal vi hen til musik. Ja. Hvor der er 2 musikelever, der gerne vil tænke. Ja. Så kan vi fortælle lidt om Skaterampen her, som var et projekt, som blev lavet af de tidligere elever fra sidste år. Og det er nogle af de projekter, som vi selv kan være med til at sætte i gang, hvor vi kan få meget støtte fra lærerne, hvis vi fortæller, at det her kan vi godt tænke os at lave. Og det bliver der stadig arbejdet på med os nye elever, som arbejder på at få færdiggjort rampen, sådan så den kan blive super fed. Ja. Men nu går vi ind i musik. Og ja, det tror jeg musikudlægningen skal fortælle lidt mere om. Ja. Spiller du på noget af alt? Jeg spiller lidt klaver, men det er ikke noget stort. Ikke på linjen, nej. Hvad med dig, Adam? Jeg har faktisk lært en smule klaver, selvom jeg ikke kunne noget i forvejen. Okay, fantastisk. Hallo og velkommen til musik. Jeg er Sofus, og jeg spiller percussion. Jeg hedder Malika, og jeg spiller klaver. Jeg synger en lille smule. Og her i musik, der har vi sådan 3 lokaler. Vi har det store her, som hedder Stortærts. Og så har vi studiet og Vildtærts. Vildtærts, det derovre, det er sådan ligesom det lokale, der sådan ligesom kan være i sin fritid, når man gerne vil øve musik der. Hvis man har taget et musikkørekort, altså, så må man godt. Og det er bare mega fedt. Lærerne er mega engageret. Vi har noget fedt udstyr, nogle fede instrumenter, og folk er helt fantastiske. Mm. Og det er bare fantastisk at være her og få sin tid til at gå med det. Ja, og vi har nogle virkelig engagerede lærere, Sune, der er bag kameraet. De er virkelig engagerede, og de sådan, hvis det ikke lyder godt, så siger de selv, at det lyder ikke godt, det der. Så man bliver presset, og man bliver virkelig lavet noget, hvor man sådan, til sidst bliver stolt af det, føler jeg i hvert fald. Ja. Mm. Ja. Ja, skal vi... ja, okay. Så går vi ind i Vigatars studie. Skal vi starte med studiet? Ja, okay. Så her er studiet. Det er det mindste lokale, så når man er i band herinde, så er vi 5 mennesker, ikke? Jeg har aldrig været her. Jo, 5 mennesker. Så er man 5 mennesker herinde. Og inde i Stortærts, vi var inde før, der er man 8. Så sådan, bandsene er opdelt efter, hvilket lokale man har fået. Og man kan vist få lov til at leje studiet, hvis nu at man brænder for det. Så kan man lave noget. Ja. Og herinde der har vi så Lilletærts, som også er et mega hyggeligt lokale. Og det er så her, man kan være i sin fritid. Hvis man gerne vil øve sig på trommer eller klaver eller på guitar, så er det her, man ligesom kan øve sig sammen med sine kammerater. Og det er bare helt fantastisk. Ja. Og vi har lidt af hvert. Vi har cajon, og der er stortrum til. Vi har bas, vi har akustisk guitar, vi har elgitar, vi har klaver, vi har det hele. Det er helt fantastisk. Det er i hvert fald fedt, hvis man har fået musikkørekort. Ja, og så skal man også bare... Efter hver gang du har rørt noget, så skal du spytte det hele af, hver gang. Det er sådan lidt træls, men sådan er det. Ja. Det var musik. Det var musik. Det var flot fortalt. Ja. Ja, meget levende. Så ja, tak skal I have. Hvad siger I to, Alba og Adam, hvad skal vi nu? Skal vi i kunst? Til kunst. Ja, vi skal i kunst. Vi skal i kunst. Ja. Hvor der er 2 kunstelever, der godt vil fortælle os lidt om det. Og de er i gang med et ret fedt projekt, som jeg også tror, vi kan tage lidt op. Men det er herinde, så vi ender til her. Ja. Hej. Det her, det er kunst. Yes. Jeg er Jonathan, kunstelev. Og jeg hedder Nicoline, og jeg er også kunstelev. Ja. I kunst er vi i gang med de her sådan spillekortsportrætter, hvor at man er brugt op i 2 par, og så en tegner det, eller maler det øverste, og en maler så bunden, og så bliver det sådan et portræt af 2 forskellige karakterer. Og man kan også virkelig se sådan de forskellige stiler af maleri og sådan noget, så det er virkelig fedt at se folk arbejde sammen. Og så har vi også fået sådan her sketchbøger, hvor at man kan lave collager
eller man kan bare skitsere. Eller man kan også male i sketchbøgerne. Og så har vi også, eller nogen har customized som forsiden på dem. Så det føles som sin egen. Yes, og så har vi også vores lærerpak her, hvor man kan lave lær og keramik, så vi har sådan drejebænke og sådan en brændeovn. Og vi har også været i gang med at lave sådan nogle her ansigter i lær, så de her er ikke færdige, men sådan, man kan også se, hvor forskellige folk er. Sådan, der er nogen, der har lavet sådan dobby, og der er nogen, der har lavet sådan realistiske og sådan noget. Så vi har lavet alle mulige forskellige, og vi får lov til at lave alle mulige frie opgaver hele tiden og sådan noget. Så det er mega fedt. Yes. Okay. Det var det. Ja. Nu vil vi gå hen i science, og det er den her vej, vi skal. Og det er den her siden af os kunst. Og det er egentlig faktisk også en del fed linje, hvor man har lavet en hel masse fede ting, som vi nok også vil fortælle jer lidt mere om. Herinde, der har vi alle de mest spændende ting. Vi har f.eks. 2-3-elementer her, som er rigtig fede at bruge til, hvis vi skal lave nogle forskellige ting, som f.eks. jeg er i gang med at lave en katapult. Ja, vi har også en læseskærpe derovre, en blå derovre. Ja, som man kan bruge til forskellige ting. For eksempel så har vi den her laptop-sæng. Det er vi i gang med at lave som en introduktion til det program, vi bruger til laserskæring og 3D-printing fusion. Jeg er i gang med at lave den her, og hvad er du i gang med? Jeg er i gang med at lave en katapult i det samme 3D-program, hvor vi skal bruge laserskæring for eksempel, og 3D-printerne til at lave en katapult, hvor jeg så skal finde ud af, hvor langt man kan affyre en marmorkugle. Og det er det, som jeg er i gang med. Ja, så kommer vi til at lave sådan noget feltbiologi, og vi har lavet sådan en introduktion til videnskabelige metoder, og hvor der vi skal vide, hvordan man stiller nogle forsøg op, eller sådan planlægger forsøg og sådan noget. Så ja, det var science. Ja, spændende. Ja, mange tak skal I have, I så. Det var sjovt at lide nu. Nu gør vi altså det, at Alba og Adam, altså nu, fordi nu det sidste linjefag, vi har, som vi vil gerne fortælle om, det er jo Adventure, og det er det, I har. Men inden vi gør det, så er det sådan, at nu er vi faktisk kommet til Damgården, yes. Hvor at, der også bor efterskoleelever. Ja. Og Adam, du er en af dem, som bor i Damgården, så vil du ikke give os en tur i en rundvisning i Damgården? Fortæl lidt om, hvordan det er. Ja, så det her fine røde hus, det er Damgården, og skal vi gå indenfor og kigge nærmere på det. Inde i Damgården, der har vi et rigtig godt fællesskab. Man kommer rigtig tæt på hinanden, fordi vi er i sådan et fint lille hus her. Men samtidig kommer vi også over i Sønderhuset og sammen med alle de andre. Her har vi vores fællesrum, hvor der altid bliver hygget. Vi har nogle sofaer og nogle stole og sådan noget. Og ja, man sidder og ser film eller spiller kort og forskellige spil. Og det er et super fedt bofællesskab, vi har her. Vi er alle sammen i primærgruppe, det er derfor, at vi hygger godt, og vi overholder coronareglerne. Og sørger for, at hvis nogen ikke er i primærgruppe, at de selvfølgelig ikke ligger oppe på den måde sådan her. Yes. Ja, vi er vist primærgruppe. Yes. Ja. Så viser vi et af værelserne her i Damgården. Et af pigeværelserne, hvor de bor fire sammen. Nej! Her har vi dom 5, og det er det eneste firemands pigeværelse. Ja. Ja, og her bor Marie, og alle hendes andre roomies er taget hjemme nu. Ja, så det var alt for mig selv, men ja. Og, ja, vi har både 2-mands og 3-mands og 4-mands værelser i Damgården, så sådan, der er lidt varieret i forhold til, hvad man har lyst til. Men ja, det er lidt 4-mands værelse. Så har vi jo selvfølgelig også en rigtig god udsigt ned til vandet, hvor vi har et fint lille springvand, og hvor enderne svømmer rundt. Der kan man også sidde om aftenen og spille brætspil eller høre musik, og det er rigtig nice, så inviterer vi folk over fra de andre huse og laver nogle
fælles aktiviteter her. Ja. Vi havde blandt andet en aften, eller eftermiddag, hvor vi sad herude. Det var da der stadig bare solskin. Hvor vi tegnede på hinanden, og det var i starten, så der lærte man også hinanden meget bedre at kende. Og det var vildt hyggeligt. Ja. Der er også fedt at have haven her, der er sådan en mødes for dig til. Præcis. Ja. Det er et godt samlingssted der. Ja. Ja, og de har fællesbad her. Det er der 5 og 4 fællesbad her. Og så her i siden af er der drengefløjen, og så ovenpå er der lidt mixet med drenge og piger. Men nu kan vi gå hen til Adventure og vise jer lidt, hvad det er, vi laver på Adventure. Og vi har også K-grupper her på. En kontakt med en familie, hvor vi spiser sammen, og hvor vi laver små aktiviteter sammen. Hvor vi ligesom kan, der er vi sådan lidt tættere sammen, og der er det også på kvart familier, og hvor vi bor. Og jeg synes, det er vildt hyggeligt at have sådan en K-gruppe, hvor man ligesom kan snakke sammen. Og det er også der, hvor man nogle gange kan snakke om sine problemer, hvis man har haft et hjemmeved, eller hvis man har det lidt svært. Og der er en til kontakt, jeg er også virkelig god til ligesom at tage hånd om, og så hjælpe en med, hvad man ligesom går og tænker på, og så videre. Men nu er vi ved Adventure, som er i gang med at rappelle ned af Vesterhus, ja. Hvor foredrag sagde jeg også endelig at være der. Sådan. Hej. Hej. Jamen, vi har lige rappellet ned af Vesterhus. Og det er en af de ting, vi gør på Adventure. Det var det første, vi gjorde med Adventure. Og nu kommer der en ned lige om lidt, som vi også lige skal se. Og vi er lige nu i gang med et forløb, hvor vi sejler i kajak. Hvor vi er blevet introduceret til, hvordan vi laver makkerredning. Og hvor vi redder os selv. Og vi skal snart ud på sådan en tur, hvor vi skal overnatte i 3 dage. Vi også ser meget frem til, som er en af de lige uger, vi også har fortalt lidt om. Men her kommer Mona, som rappeller ned af Vesterhus. Det er lidt. Og det var jo det, vi gjorde i starten, hvor alle faktisk kom ned, og det var ret sejt, fordi der kendte jo heller ikke hinanden så godt, men det var ret sjovt ligesom, at prøve at rappelle ned af en bygning, som vi også får gjort meget mere af, hvor vi sådan klatrer og sådan noget, så vi har nogle problemer, hvor vi laver nogle forskellige ting. Og i sygdom kan man ikke sige det på Adventure, der skal man også have sin syg klar. Ja, det skal man. Det er rigtig godt at have en velfungerende og god syg, som du kan sygge. Og derudover så har vi også et område, som er tilknyttet til Adventure. Det er ude i Æblelunden, som vi lige får set her. Men der har vi 4 shelter og et bålsted, hvor vi har været ude og sove en enkelt aften. Og der havde vi så vores sovepose og liggeunderlag med ude. Og så prøvede vi vores udstyr af, sådan så vi kunne komme ud på den der tur, hvor vi skal overnatte i 3 dage. Og sejle i kærk. Men nu kan vi gå hen i spisesalen. Sådan, det er inklusiv alt, kan man sige. I behøver faktisk ikke at have lommepenge med, I får alle det med post og musik, kan man sige. Så ved jeg godt, det er hyggeligt at gå i brug til spar og så videre. Men ellers så er det sådan, at alle måltiderne er vi sammen om her, og det er også der, hvor man, altså, man kan sige, at man mærker det store fællesskab. Og man går i hvert fald ikke sulten fra bordet. Det går. Nej. Ja.
Og man er også i køkkenet nogle gange om året, hvor man er med til at lave mad. Hvordan det sker i køkkenet. Og der er man der hele dag. Der er også nogen, der kun er der i to lektioner, men man er der for det meste i en hel dag, og jeg har været der 2 dage. Og det er faktisk super fedt, og de er vildt søde. Det er virkelig fedt. Ja. Men nu vil vi lige hilse nogle elever, som sidder hernede lige nu. Og det er Hjalmar her, som er i køkkenet lige nu. Hvordan er det at være i køkkenet, Hjalmar? Ganske dejligt. Ganske dejligt. Ja. Det er nogle af de pligter, vi får, når vi går igen. Ja, så når der ikke er måltider, så kan folk sidde og spille brætspil eller lave alt muligt andet. Nogle gange så tager vi lærere ned der, som vi så kan bruge til at tage film på om aftenen. Det kan også blive brugt til at se fodboldkampe og Formel 1 og alt muligt andet. Som man kan se, her er der også nogen, der sidder og maler. Hvordan? Hvad er I gang med? Det, vi har lavet en alders af programmet. Ja, det er jo ikke sødt af det. Ja, vi får mange af små og små arrangementer til at køre rundt, hvis jeg er i weekenden. Der er tit små programmer, der sidder og film, eller så tegner, eller laver perler. Så det er de i gang med. Og så kan man også få musikkørekort, som jeg i hvert fald har taget, hvor man så kan gå ned i musik og spille musik og lave noget og starte nogle bands eller hvad man ellers har lyst til. Men nu går vi op. Må jeg ikke lige sådan afslutningsvis sige omkring spisesal, at når vi nu har vi lige været inde i spisesalen, og det som alle elever kommer til, det er også, som I så fint forklaret, det er jo at være med til at lave mad her. Der kan man se, at sådan en af de der gode grunde til at tage på efterskolen, det er sådan set også, det er at få det der, praktisk erfaring med at fat i råvarerne og være med til at lave mad. Og det går vi faktisk meget ud af her, at have en god kultur omkring, og synes, at vi har fået oparbejdet gennem årene en rigtig fin madkultur her, hvor at der også er respekt omkring maden, når vi spiser, og at det gode måltid er, hvor alle kan være, og hvor vi er sammen om det, og hvor vi også bliver udfordret i forskellige smagsvarianter, kan man sige, med en god, sund kost. Så yes, nu er Adam, og nu smutter Alba, nu smutter vi i forvejen. Vi er på vej op i foredragssalen nu. Ja. Og foredragssalen, det bruger vi blandt andet der om morgenen, efter vi har spist morgenmad. Så tager vi derop, og så synger vi en morgensang og får fortalt en historie. Og det er sådan et samlingssted, hvor at man også nogle gange kan... Hver onsdag, så har vi sådan et fællesmøde, hvor vi har et råd af elever, som er med til at lave det her fællesmøde. Dem kan man gå til og fortælle dem, jeg kunne godt tænke mig at snakke om, ja, biografen. Og så tager de derop på fællesmøde, og så kan folk være med til at debattere om, hvordan den skal blive brugt, og hvem der skal være med til at vælge, hvilken film vi skal se og sådan noget. Hvordan vi kan bruge biografen i forhold til corona, hvilke film vi skal se osv. Alle mulige forskellige. Så, ja, vi har alle de her forskellige udvalg. Vi har for eksempel også et fitnessudvalg, fordi vi har vores fitnesslokale. Og der er så en lærer tilknyttet, så der kan vi gå til Jesper, som vi så kan sige, at vi mangler den her maskine, fordi den er super god. Og ja, så vil han være med til at hjælpe os til at få den maskine skaffet. Der bliver også tit debatteret nogle emner til de her fællesmøder. Nu kommer vi ind i forhold. Og som I kunne se, Alba, så er du helt automatisk, så tog du en tog en højskolesangbog, ja. Det var rigtig glad for at se. Det er sådan, det er noget af det, som når man går ind her, så tager man sangbogen med, fordi herinde her synger vi rigtig meget. Hvilket vi også skal gøre nu, så lad os prøve at se, hvordan
hvor det er opstået. Og herinde der sidder vi i hvert fald i vores primære grupper. Så her er selv langformen og A-gang og B-gang og D-gang og så Mondrads og C-gang. Ja, og nu er vi lige ved at samle den hele weekend på. Jeg kan se, at vi er, det her det er jo en weekend, hvor vi er omkring 100 elever. Vi er 150 elever her. Og der er nogle få blive weekender i løbet af et år. Og så er der også en rejse hjælp i en, hvor man har fået den weekend, hvor vi anbefaler, at man tager til tanden i en. Og vi har altid gjort, og vi vil rigtig gerne have, når man er elev her på Rysning, at man får det hele med. Og jeg er så meget som muligt. Derfor er der ikke så mange elever, som vælger at blive her i weekenden. Og for nogle går der endda sport i næsten ikke til hjem. Så det kan man jo vælge, ligesom man vil. Og så er der også nogen, som tager hjem. Og jeg tror, det er vigtigt at sige her, at nu ikke er vi færdige med undervisningen lige nu, men at når man tager på efterskolen, så ved vi godt, at efterskolen det er et kæmpe stort smil. Hvor man, det giver opmærksomhed, at vi har været rundt og se de rigtig søde og glade elever her. Men virkeligheden af det at gå på efterskolen, det er også det, at man er nødt til at blive ked af, at man kan få hjemme med savnen af lillebror, eller lillesøster, eller storsøster, eller mor og far, eller stadig derhjemme. Det er helt almindeligt, og vi hører med til det er at leve livet, at der er forskellige følelser. Så derfor der vil alle, som går på efterskole, opleve op- og nedture. Og jeg synes, det er vigtigt at sige, og jeg plejer gerne at fortælle til besøgsdagen, at det skal man altså forberede sig på, at man skal være på efterskole. Ja, det er virkelig, virkelig det store smil, og det er så meget, nu har vi vist en lille snas af det her. Men man skal også forberede sig på, at man møder sig selv, og at man selv at man står med nogle ting, som man ikke lige har stået med før. Og der skal I huske, at så er vi en helt masse voksne her, som gerne vil hjælpe med at så ro over den afgrund, som man kan opleve en gang imellem. Og også så, det kan jeg også sige til jer, det var det fornemmer, at vi allerede lige har været her i 4 uger nu, at vi er rigtig gode til at hjælpe hinanden, se hinanden, og tage fast. Og en gang imellem har man meget energi, en gang imellem har man mindre energi. Nu gør vi noget, som vi ved giver meget energi, nemlig at synge. Og vi skal synge en af de sange, som vi ved kommer med i den nye højskole sangbog, nemlig Alverdens lyse nætter. Thank you.
hold, som er her. Det har været dejligt, at I har været med til en rundvisning, som har været online. Normalt så ville I jo have vist rundt i levende live, men jeg synes faktisk, at I har ikke bare faktisk, det var lidt lyst, men I har faktisk, man siger det igen, har gjort det rigtig godt. Så er det det. Og nu er det sådan, at Sune og Alba og Adam og jeg, vi går ned på mit kontor, og så er der mulighed for at stille spørgsmål i kommentarfeltet, så vil vi forsøge at svare på dem der så godt. Det er godt at tage noget af tingene, der kan være noget, der er fælles. Og så kan det også være noget, som, hvor I tænker, at det vil vi gerne lige ringe og tale med jer om senere. Så tak for nu herfra, og så går vi ned på kontoret. Og tak til jer, kære elever. Jeg sætter mig herover, og så tager jeg lige noget at skrive med. Og hvis I sidder her omkring, så... Nu sidder vi jo inde på dit kontor, Det gør vi, ja. Ja, præcis. Så, og nu gør vi det sådan, at Sune sidder med en computer her, og så håber vi kan se spørgsmålene i kommentarfeltet, hvis I har nogen. Så nu skal I endelig bare skyde løs, så er vi klar til at svare på det så godt vi kan. Ja. Kan du finde det? Ja, vi venter lige lidt på teknikken. Er der ingen kommentar, Sune? Det tror jeg ikke. Jo, hvad er forskellen på almindelig 10. klasse og international klasse? Ja. Er der nogen af jer, der har international linje? Nej, men jeg overvejede det meget. Ja. Men international, det er i hvert fald, hvor man har Cambridge engelsk en gang om ugen. Hvor man har en af engelsklærerne i ekstra engelsk, hvor man så får lidt mere ind, og så på et tidspunkt får man sådan en prøve, kan jo, det passe? Jo, det er faktisk rigtigt, Alba. At en del af international linje, eller international klasse, det er, at man arbejder lidt mere internationalt. Og hvilket også, sådan helt konkret, der er man ude at rejse. Vi har et samarbejde med to skoler, en i Bayern og en i Belgien, altså Tyskland og Belgien, hvor man er på udveksling. Det er en af stederne, og derfor er udveksling, det betyder også, at vi får besøg fra Bayern og Belgien her, hvor vi er værter, hvor klassen er værter, kan man sige. Og så er der også en rejse, som lige nu PT foregår til Marokko, hvor vi har nogle samarbejdspartner dernede, som vi arbejder sammen med, hvor man ikke bare sådan er på turistbesøg, men hvor man er ude og bo sammen med ægte marokkaner. Og der kan jeg jo sige, at lige nu der er det jo sådan en helt masse virak omkring alt det her corona og så videre, så det er selvfølgelig lidt usikkert, om vi håber jo, altså, at det går over. Det ved vi. Det gør det på et tidspunkt, hvor verden normaliserer sig igen. Sune, som sidder bag, måske kan du være med. Nej, det er fint. Der er et spørgsmål mere. Ja. Er der en udlandsrejse i løbet af året? Det er så ud over Marokko. Er der en fælles for hele skolen? Ja, det er det. Vi har en tur til Norge. En vinterfællestur, kalder vi det. Så er der nogen, der siger, at det er det ikke en skiferie, vi er på. Og der kan jeg sige, jo, vi er på ski, men det er ikke en skiferie. Det er simpelthen en vinterfællestur, hvor vi er afsted alle 150 og en masse voksne, hvor vi er oppe i Gudbrandsdalen, og hvor vi står på langrand. Vi bor i hytter,
og hvor der er et stort fælles rum, hvor vi spiser, og hvor vi har en masse fælles, og så er vi ellers ude i naturens rasen, hvor vi står på langrand, er på hundeslæde, og også kan bygge snehuler og overnat der. Det har I ikke prøvet nu, I skal bare glæde jer til det. Det er sjovt, og man kan også isbade, altså simpelthen, der bliver hugget et hul i isen, og så kan man selvfølgelig sikkert, hvor man er sikret og så videre, man kommer under der. Og det er en virkelig god tur og sjov tur, vi er på der. Ja. Så er der et spørgsmål fra Johan. Skifter man værelse og værelseskammerat i løbet af året? Ja, det gør vi ikke her. Her har vi, og vi er ikke, fordi vi ikke har diskuteret det, at, fordi det er rigtig mange efterskoler, der gør, hvor man skifter 2-3 gange, men vi har indrettet en struktur, hvor at, nu har I været på rundtur her, hvor man har en værelseskammerat eller flere, rigtig mange bor på tomandsværelser, men der er enkelte, der bor på 3- og 4-mandsværelser. Og det er ikke nødvendigvis, det er ikke kontaktgruppen. Kontaktgruppen, det er nogle andre, altså hvor man er blandet på kryds og tværs, både på linjerne, i fagene, men også i kontaktgruppen og på primærområderne og på boenhederne. Og der synes vi, at vi har fundet, altså vi har i hvert fald givet afkald på det der med, at man bor med den samme et helt år. Det kan noget på den lange bane. Det giver en dybde, det giver en klangbund, hvor man hvor vi har drøftet det, men synes, det har en værdi, det at man bor sammen med samme hele året. Ja. Så er der et spørgsmål fra Lotte. Hvis man vil skifte linje, skal man så gøre det, inden man starter, eller kan man også gøre det, når året er startet, eller når man er startet? Ja, altså, vi vil jo gerne have, at når I overvejer de linjer her, at I overvejer det grundigt. Og når vi så går i gang, så ved vi godt, at nogen bliver i tvivl og finder ud af, at det var måske ikke lige det. Og gør vi det på den måde her, at man har linjefaget, det her man har valgt indtil efterårsferien. Og vil man så gerne skifte, så skriver man en ansøgning og snakker selvfølgelig med sin lærer om det, hvorfor og baggrunden for det. Og så skriver man en ansøgning, som så går ind i en pulje, og så prøver vi på at få det til at gå op i en højere enhed. Så det er den mulighed, der er for at skifte. Ja. Yes. Så er der ikke flere kommentarer, lader det til. Nej. Men så tror jeg, at vi vil slutte udsendelsen herfra. Jeg synes, I skal lige have lov at sige noget pænt farvel her, Adam og Alma. Ja, vi ses, og det var fedt lige at vise jer rundt. Og vi håber da, at I alle sammen vælger Ryslinge Efterskole, fordi at... vi har det allerede fedt her, og vi har kun været her i en måned. Mm-hmm. Så hvis I i hvert fald skal starte, så skal I virkelig se frem til det. Ja, så tak fordi I gad være med på vores lille rundtur her. Og vi må det. Ja, og jeg vil også sige tak fordi, at I fulgte med her. Er der flere spørgsmål, så skal I endelig ikke holde jer tilbage. Skriv til kontoret. Skriv til mig, skriv til Ring og spørg, også ind til det med ventelister osv. Der står lidt her på Facebook omkring det, at næste år, der er vi fyldt op, og der er også en venteliste. Den er ikke lige lang på alle linjer, men til året efter, det vil sige 22-23, der er der stadigvæk ledige pladser. I kan melde jer til inde på via vores hjemmeside. Men har I nogle spørgsmål i den forbindelse, så skal I endelig bare ringe til kontoret, så sidder Hanne klar til at svare på spørgsmål omkring både økonomi og ventelister osv. Og er der nogle andre ting, så er jeg også klar til at hjælpe og guide. Og så vil jeg sige sluttelig, at det her det var online-versionen. Det er sådan ligesom under krigen, altså Riks kaffeerstatning. Det var en dårlig erstatning. Det her det er ikke den rigtige måde at gøre det på. Vi har gjort det så godt vi kunne, og vi håber, I har fået i hvert fald et indtryk af Ryslinge Efterskole her en søndag i september. Så rigtig god søndag til alle, og tak fordi I var med her.